siger, at jeg kan ikke få den varm, eller jeg kan ikke få den kold. Det kan altså være termometer, vi gør det. Jeg har skrevet lidt om det, når den har været i bund. Den her, det er faktisk den bedste model, end den nye model, den der. Den kan godt være svær, for den tager simpelthen længere tid om at blive normal igen. Hvorfor en anden? Prøv lige at vise dem herom af. Den nye model, ja. Den nyeste model, den tager simpelthen længere tid om at blive normal igen, hvis den er været hakket op, altså at være rigtig, rigtig varm. Hvorimod den her, den er lidt nemmere at håndtere. Jeg har begge modeller, jeg foretrækker helt klart den her, jeg synes den her er pænest, men sådan er der så meget. Lige så vi kan rode lidt. Det var faktisk rimelig præcis, den viste 1.500, og det gør den her også, så den her passer udmærket. Nu har vi jo snydt lidt her, så der har været gang i den her. Jeg kan sige, det der teori om, at kul det brænder ned, det kan man jo se, den er til god nok. Den brænder kun en vej, og det er nedad. Op- og nedskænkning på Kamado, det er der nogen, der driller lidt. Specielt ned. Op, det kan de fleste, sådan lige med lidt over tid. Nu det her, det var frisk kul. Det er det ikke, men det kan vi lade sådan her. Vi kan også lige tage, hvordan man skærmer det hurtigst. Så jeg skulle lave pulled pork på den her nu. Dr. Kamado, han foreslår, at man tænder den lidt, og så lader den stige langsomt. Jeg gør det hele fuldstændig modsat. Det er ikke fordi, jeg skal være Rasmus modsat, men det er sådan, jeg har den bedste. Så har jeg lagt chunks i, og så for at få den ned i temperatur, jamen det er det simpleste at gøre. Der kul i brænder ned, så er bare det nogen ovenpå. Hvis du tænder op i den, og så... Jeg tænder bare op fuld skrald, fordi jeg vil gerne have gang i røgen med det samme. Så jeg har til pulled pork, der lægger jeg chunks ned imellem. Chunksene, de gør også, den her ikke går ud om natten, fordi chunksene går der rent faktisk ild i. Så den placerer man lige rundt. Så lægger jeg, for at den, i går var den 240 grader, vi startede, så lægger jeg simpelthen kul ovenpå for at slukke den. For at dæmpe den, og så smider jeg flis ovenpå det, altså røgflis. Jeg bruger røg, chunks og flis. Flis, det starter røgen med det samme. Er det det, du har vandet chunksene ud, ikke? Nej. Nej, det gør det. Så brænder de der med det samme? Nej. Fordi at den her, den kører ved så lav temperatur, og forbrændingen er styret, det vil sige, at der er ikke en hel briket, den rører ved. Så det vil kun være en lille bitte punkt af den, der brænder, den brænder ikke, det bliver kun til aske. Der kommer ingen opflamning. Den har den fordel om natten. Når de rammer chunken, så stiger temperaturen, men det passer lige nøjagtigt, når man til at holde i lige om natten. Så det er en god idé at lægge dem ned, så man ved, at den rammer om natten. Ja, lige præcis. Men en god ting for at skærme, det er simpelthen bare at lægge kul ovenpå. Og hvor langt man kan tage temperaturen ned, så lægger man sgu bare noget kul ovenpå. Og så falder temperaturen. Og det gør den lige med sammen. Du fjerner ilten. Ja, lige præcis, og så presser jeg varmen ned, altså den kommer ned under i stedet for ovenpå, så man ikke. Altså når jeg laver det selv på min Excel, så bruger jeg bruger aldrig plate-tætter. Det er der ingen grund til, fordi der kommer ingen strålevarme fra den, når man har lagt en lag med kul ovenpå. Så jeg bruger ikke plate-tætter, det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Faktisk så bruger jeg kun plate-tætter, når jeg bager. Eller så bruger jeg en halv bagesten, hvis jeg skal lave flæskesteg eller en af de der forskellige ting. Ja, det vil sige alt fedtet, så det lader du bare godt ned. Ja. Fordi det er egentlig, det er egentlig med til at give smag i det hele. Og så rammer det ikke ned i det kul, der er ild i. For det ligger sig på den lag ovenpå. Så som regel, så tager jeg er jo sådan, Dennis kalder mig kulfetisist. Der er mange, der har problemer med små og store stykker kul. Normalvis så jeg har åbent 2 eller 3 sække. Så tager jeg 2 eller 3 stykker store kul og lægger i bunden. Og så hælder jeg småting ovenpå. Så jeg er egentlig lige så glad for de der små stykker, som jeg er for de store, fordi jeg bruger ikke ret mange af de store. Faktisk så BG-kul er altså lidt et problem, fordi de er faktisk så store, at de kan ikke gå i medium, small og mini. Så der bruger jeg nogle af de mindre stykker, så lægger jeg bare det andet ovenpå. Det hele det er bare for at skabe airflow. De små stykker kul, de er lige så gode som de store. Problemet er at holde i lidt. Hvis man lægger en af dem der i, så ligger man jo helt tykt lag, så kan du ikke holde i det, fordi du stopper alle huller, ligesom vi gjorde med asken før, ikke? Så man kan se, så er den her afskærmning, den er helt fantastisk. Nu er den nede på 80 grader. Så det her, det er den hurtigste måde at skrue ned på at lægge kul ovenpå. Det lyder simpelthen åndssvagt, men det er det bare. Ja, og det brænder ikke. Nej, det starter ikke igen. Det kan ikke starte igen. Selvfølgelig, hvis du nu åbner låget. Jeg har fået sådan en fix idé om, at jeg vil på Fatwood. For første er gratis. Det har jeg godt her fra Jylland.
Jeg plejer at lave sådan en lille mønster. Sådan der er nogen, der krydser den. Det gør de nemmere at holde i. Den her måde, den kan godt være en lille smule svær at tænde nu. Fordi det kul, der ligger nede, det suger faktisk alt ild. Så det vil I se, at det kan godt være, at flammerne de vil begynde at gå nedad nu, fordi der er mere træk i den for neden, end der er for oven. Der er jo nogen, der synes, at de her, de ryger rigtig meget. Hvad hedder det? Det gør de også, men det her, det er jo Harpix. Og det soder ikke. Det gør ikke låg. Hvis jeg lukker låget nu, så bliver det noget lort. Så derfor, hvis du bruger fatmod, så er du nødt til at gøre med løg, ellers duer ikke. Det er rigtigt, den tænder hurtigt op, hvis du bruger fatmod. Det gør den. Men låget, det skal altid være åbent, fordi vi skal... I teorien kunne du lige så godt tænde op med en bunke brænde ovenpå. Ja. Det er fuldt ud lige så effektivt. Det her, det holder bare godt, fordi der er Harpix på. Det er korrekt, at når det her, det lugter ikke nu, synes jeg. Det her, det lugter af noget, der brænder. Hvis man lukker den her, så det bliver til røgtræ, så bryder man heller ikke om lugten af den. Det gør jeg ikke. Så derfor, det der er tilbage, det tager jeg op. Hvor lang tid er du cirka om at varme sådan en laptop? 9 minutter. 300 grader, sådan i rumtal. Nu er den her, det her lidt snydt lidt, fordi at den var jo varm overvejende. Men fra kold og frisk kul. Og frisk kul der med 2/3 frisk kul og 1/3 genbrugskul. Ja. Det er frisk kul. Tømmer du grillen hver gang? Eller? Ja. Jeg tager det op. Sorterer det sådan lidt? Jeg tager det op, og jeg smider bare i spand. Og så tager jeg det friske stykke, fordi den brænder nedad. Så de friske stykker. Og hvis jeg nu er fattig, det er jeg, så jeg skal tage nok på det ene, så tager jeg simpelthen det der kulstykke, som alle smider væk, det her til at stå i spand. De der rigtig små stykker smutter. Så lægger jeg fatmutten, og så lægger jeg det lige under fatmutten. Fordi så tænder man det samme, også selvom kullet det er halvfrugt, så det styrer ikke. Lige så snart man er fat i kullet, så tager det ikke tid at blive varm. Men den skal nok blive varm. Jeg plejer at bruge, når jeg styrer varmen på large og x-large, de passer nogenlunde, for mig, der er det den første led på den første led af min finger, på den nederste spjæld. Når den er åben, og det første led af min finger. Og så når jeg kan stikke fingerspidsen ned i den øverste, det er 180 grader. Og det passer bare. 2 led, og helt åben, det er 210. Hele min finger åben. Og Daisy-hjulet lukket i. Og så tommelfingeren ned, sådan der en spræk. Det er 300 grader. Og sådan styrer jeg dem altid. Hvis jeg ikke kan få den varm, så er der en eller anden ting galt, så har jeg gjort noget forkert. Det virker bare altid. Og gøre den rigtig, rigtig varm. Jeg synes, der er nogen, der synes, det er nemmere at holde den på en temperatur. Det generer ikke mig så meget. Jeg lader kullene blive godt hvide, så der er en jævn fordeling af varmen. Og så lukker jeg først låget, når det er godt varmt. Og når den bliver 250 grader, eller have en 120 grader, det betyder sgu ikke noget. Det tager 3-4 minutter, så får jeg ned på det igen. Det her, det tager jeg altid op fra fatmodellen. Fordi det er ikke godt. Den pizza, der lader den sgu bare stå indtil det hele er hvidt. Der kunne jeg teoretisk godt tænde det i rør. Det har jeg sådan spekuleret på, men så mangler man lidt opvarmning af keramikken. Det, der sprutter, det er jo den lag, der er i... Det er jo, når de har været inde... Er nogen af jer set, når de laver trækul? Over i Sydamerika, der har jeg set, at det er jo sådan nogle miler. I gamle dage, der var det jo en mile, man lavede træ. Det er det ikke mere. Det er selvfølgelig en stålmile. Man laver, de 21%, det der bliver brændt hårdt, det bliver til krudt. Det bliver til sort krudt. De yderst, det er de 21% i kernen af det der er hårdest brændt. Det næste, det bruger man i industrien, hvor man skal brænde jernmalm af, fordi det er ekstra hårdt brændt, så det kan blive ekstra varmt. Det der sprutter, det er det, der har lagt imellem de der lag. Det der futter, det er krudt. I vil kunne se om aftenen, der er nogen, der som bliver beskrevet, ligner et hjernekaster. Ja, det er rigtigt, for det er det samme der i. Det er det samme, som der er i raketter, så det er det. Og man kan tydeligt se, hvad der er. De er blanke, nogle af de stykker kul. De stykker kul, hvor der har været meget, meget inde på hård varme, de er blanke. Og det er dem, der sprutter. Så hvis man kan se, at de ligger der, så skal man ikke lige have hovedet henover, fordi så kan jeg godt komme tanke om at skyde en splint af, fordi der er svovl imellem også.
Jeg tager det af. Hvis jeg skal have en varm, så tager jeg det hele af. Altså jeg bruger så den der accelerator også. Hvor meget giver den? 5-10%. Den er også super god, hvis man laver noget, der er langtidsgrill, og man er bange for, at det går i stå. Så har man jo 2 valgmuligheder der, man skal åbne, eller man skal lade det gå i stå. Så bare lige med den i sin stiger igen, den skal nok få gang i. Det begynder der jo at komme nu. Ja. Fordi men vi der startet op fra med at tænde op, ikke? Ja, men det er jo kun, den render kun lige ned igennem. Ja. Og så går den ned og tager fat i det nederste. Men nu er jeg også fuldt åben for den nederste. Ja, ja. Det mest effektive spil at styre varmen på, det er faktisk det øverste. Ja. Fordi det er den vej, den suger af. Om den trækker vejret, hvis den ikke kan komme af med, så hjælper det ingenting. Så får den ingen værdi. Så er den luft, den trækker ikke, ingen værdi. Så kvæler den sig selv. Det er også derfor, vi får specielt den her model. Den der er nogle fantastisk smukke backflash. Jeg ved ikke, om nogen har prøvet det. Hvad hedder det? Og det er specielt den her. Jeg har prøvet den en gang med Exceller. Men der var den altså spillet så varm. Den her, den vil altså godt. Den er altså lidt bange for selv, når man skal åbne, når den er varm. Og det er jo specielt, når man lukker ned fra bundspillet, så kommer der CO2 herinde, og så bliver ildblandingen og CO2-blandingen, den bliver rigtig. Og rent faktisk det der med, at man siger, at man skal lade den bøvs, der skal man altså være ret sikker på, fordi hvis man ikke lader den bøvs lang tid nok, så er man helt sikker på, at man ingen har på sit håndled der, og det siger alle så plus. Vi er simpelthen så forskrækket. Men det hjælper at lukke helt op for bundspillet og toppen, og så lige lade den stå et stykke tid, inden man så åbner den. Jo. Og lukke den ned. Det er nogle af dem, der rører med. På large, når den er blevet så varm der, så man skal have den kold igen. Eller i hvert fald ned, så man kan bruge den til et eller andet end at lave pizza på. Top og bund, lukket, og vent cirka 2 minutter. Sådan cirka 2 minutter. Så skal den op igen. Der skal man lige passe på backflash, men så skal den op igen. Og så skal den op igen i 1 minut. Okay. Og den skal stå åben, bare pive åben, men og så i igen. Når du sætter den i igen, så vil den falde til ca. 270 grader. Så skal den i igen, og så skal den i cirka 4 minutter. Så skal den op igen i 1 minut. Sådan på 150-200. Grunden til, at de skifter rundt, det er fordi, at det kan nemlig godt drille lidt, når den her termometer den har været i bund. Så kan den altså godt tage lang tid om. Og det her er et flottere termometer, men det er et ringere termometer end det her. Nu falder den igen ret hurtigt. Ja. Det er jo fordi, den er i gang med at kvæle sig selv. Men nu skal vi have det CO2 derinde i, fordi den begynder at forbrænde CO2 på et tidspunkt, det skal vi have væk. Så derfor efter nogle minutter, så lige lade den bøvse i gang. Og nu kan man til godt komme i tanke om at sige, ups, derop. Det kunne den. Der er rimelig meget knald på kulden i bunden. Når vi har haft den lukket næste gang, så vil kulden nede i hver krog. Så er det kommet ud. Nu skulle den så gerne være under 250. Om det passer helt, det er så lidt. Og det gør du sådan i 3 trin? Det gør jeg i 3 trin, ja. Jeg kan også godt lægge ned på 120. Den her vil være, fordi den har stået kørt hele dagen. Så skal jeg i hvert fald skifte termometer igen. Fordi det er ikke ulighed den her, det er ulighed i termometer. Okay. Så hvis man skal have en eller anden ting, jeg skal lave lidt tricks med nogle lam i aften for nogle af de unge mennesker, der skal med ud og spise ude ved Dennis. Hvor man skal sådan lige prøve at styre temperaturen, så den passer 100%. Jeg er nødt til det, der bruger jeg også 3 termometer. Det er for at vide, hvor jeg har en temperatur, det er ikke fordi, jeg har brug for 3 termometer. Det er fordi, jeg stoler ikke på den, når de har været så varme, så stoler jeg simpelthen ikke på den. Ligesom, Svend Knotten, han skriver, det er jo en mekanisk ting, det er jo 2 stykker metal, der udvider sig mod hinanden, så man kan ikke regne med det 100%. Så er det 4 gange at åbne og lukke den her gang. Det var faktisk på den måde, jeg lærte, hvordan man kan